Dogmefilm Broløbet 2010. Velkommen til. Jeg hedder Paul Erik. Jeg er på vej til Broløbet 2010 i anledning af, at Øresundsbroen fylder 10 år. Jeg har taget bilen, holder nu i Holbæk og er klar til at tage toget videre ind mod Kastrup Strandpark. Vejrudsigten lyder ikke for godt. Byvejr, kraftig blæst. Lige nu skinner solen dog. Vi håber det bedste. Det bliver måske en rystende oplevelse, eller i hvert fald rystet. Vi må se, hvad dagen bringer. Hej. Men ikke mange. De fleste er optaget afsted. Regionaltoget fra Holbæk, top 29. Det ser ikke for godt ud med vejret. Umiddelbart var der ikke mange broløbere for øje på, men vi kigger lige ud i toget og ser, om vi spotter et par stykker. Et par enkelte friske kvinder her. Og en der. En afslappet avislæsende herre. Og ikke fra Holbæk, men fra Tølløse. Ja. Er vi klar og vel forberedte? Ja, klar, men ikke vel forberedt. Veltrænet? Klart. Ja, vi er helt klar. Det er godt. Jeg ønsker jer en god tur alle sammen. Tak for det. Men så flyver han. Så er der Roskilde Station, og stik ud forventning om, at der skal være en masse kolleger her. Så spotter vi kun nogle ganske få stykker. Hvor må resten er henne?